og alt det der, det har I kunne læse om. Der var sorte mennesker herude, og det var en mægtig stor fest. Det var et amerikansk selskab, der hed Det Danske Broderskab, og det var fra Chicago. Og i virkeligheden, når man ser på det, så var det tænkt som et modstykke og en parallel til det, der senere blev til Rebild. Jeg har haft lejligheden til at kigge lidt nærmere i de der historier bag, personerne bag, og det skal man jo altid her. I den indledningstale eller indvielsestale, som den amerikanske minister, der var her, han holdt, der fortalte han, at den egentlige initiativtager var en dansk-amerikaner, en direktør, der hed S.I. Heiberg. Og når jeg sådan kigger rigtigt efter, så er det her i virkeligheden et forsøg på at imødegå den jyske mafia. For den jyske mafia, ledet af Max Henius, havde allerede fra omkring 1912 arbejdet på at skabe et mindesmærke, hvor dansk-amerikanerne kunne komme hjem. Først havde man prøvet Rebild, det blev ikke til noget, så forsøgte man den mindepark, der ligger i Aarhus. Det knev lidt, men så fik man endelig lov til at komme op til Rebild, og så blev Rebild den helt store succes. I kan godt se, at det her er jo heller ikke et særligt monumentalt sted at være, selvom træerne dengang nok ikke har været så høje, som de er i dag. Men mindehøjen er lavet af den samme, som har lavet Kimpertyren, og det har stået i det stykke papir, I har kunnet kigge på. Men jeg synes, I skal gå ind, og så skal I prøve at gå rundt og se på de forskellige reliefer, de står beskrevet, for det er et fantastisk stykke billedhuggerarbejde, og det er en, hvad skal man sige, meget gribende historie, hvis man tænker rigtigt efter, hvad der ligger her. Men der blev aldrig rigtigt til noget for danske, altså de immigrerede danskere fra hele verden. Der blev ikke noget her i København. Det har aldrig været noget, og det blev stille og roligt til, at vagten her forsigtigt lister op og sætter sig der på bænken og venter nogle timer den 4. juli, og så går han over og får sig en kop kaffe igen bagefter. Det, der i virkeligheden kom til at afløse den side af sagen, det er jo faktisk det gruppemøde, som Dansk Samvirke i 1935 fik etableret nede i Riddersalen, hvor man samlede danske fra hele verden. Men, og der skal man så lige tænke på, hvor magtfuld egentlig Rebild og Rebild-selskabet var oprindeligt. Det var sådan, at den fest, der blev holdt i Helsingør, den blev holdt cirka en uge før Rebild om søndagen. Sådan, så man kunne holde det helt store fest på Kronborg, tage ud på Marienlyst, hvad man gjorde, og røg de cigarer, der blev sendt hjem fra Brasilien, og drak de tilsvarende vine, der kom som gaver udefra. Og derefter så tog man særtoget tilbage til København, fik lige pudset og nettet sig op, og så gik man ombord i Aalborgbåden, så man kunne komme til Aalborg og være klar til 4. juli, for det var deroppe, det foregik. Langt de fleste af de mennesker, der kom hjem på det tidspunkt, var jo de danske amerikanere. Men jeg synes, I skal gå ind og nyde selve mindehøjen herinde, og prøv at lægge mærke til den helt fantastiske akustik, som højen også rummer. Velkommen. Ja, velkommen også. Ja. Der er flere lamper, der ved, hvis der er nogen, der vil se. Stjernerne her. Hej.
skal vi se, US, Australien, og herover Asia. Og det herover, hvad står der der? Hvad tror du, det er også? Det er rart. Afrika, ikke? Og der er vi billede. Nej, i Gunvor. Jeg er heller ikke tvivl. Nej.